Men en fin skæg. Nej, en skæg. En lille sød pige? Ja. Hvad? Hvem du kommer til? Bøske? Hvad var det egentlig til? Hvad er det? Ja, har du gang i tyskland? Thank you.
anden lige der, ikke? Hvorfor er det under en lige der? Du. Den er sød. Den er faktisk nok. Faktisk nok være sød ved den, ikke? En lille tysk pige. Så det er jo sådan.
Hvem skal ind? Kan du huske ikke? Det er fine. Tæt er fine. Ja. Vil du have grillbøl? Ja. Er vi heldige. En lille tøspige. Thank you.
Har du en lille tysk pige? Ja, det var det. Det må man sige ja til. Thank you.